sanger kan. 2006 representerer fatamann, flyter på sørlandsland. Innvandrende faen uten rang, tar rett eller annet og bygger en sang. Ta deg med på lang reisen til utopialand, fra Kristiania til besett by militant. Finfangt, ta den elegant, blant borger, krig og forkultur. Som i sort front på grøn bakgrund sitter og mediterer i den kokende avgrund. Og så det her jeg eleverer til den her kun en smule irriteret. En gammel skoleelev med midterste finger i vejret for sort stue. Ikke et stort crew, men et sted hvor tingene ikke bliver diskuteret, de bliver gjort nu. Alt det rap må have forvandet min mave seks bund til alger. Efterhånden også for længe jeg har spyttet mund fækalier. Dog heller ikke uden repressalier. Det langt til siden har på guld og knækker og i valger. God mild til slet spil og mænd der skider oprejst. Det blodige grin nat grin. Den sorte flag tophejst. Siden jeg fik mit første vers afrundet. Siden jeg på ord fik den der faust pervers bagbundet. Siden jeg rakte den til Fandango, nu rækker jeg den til Andreas. For det der er mit er hans, vores er deres og jeres. For ligesom romerne ikke kunne holde natterne fra kælderne, er der nu overvågning over alle kælderne. Og jeg kalder det verdensrede krig, hvor hagekors erstattes af en halvnøgen pige. Ligesom romerne ikke kunne holde natterne fra kælderne, er der nu overvågning over alle kælderne. Og jeg kalder det verdensrede krig, hvor hagekors erstattes af en halvnøgen pige og et dollargrin. Tilhører det rock og pak, som kan slik snakke akrobatik. Vårt flagg er grønt med frontskrevet i sort som eneste lyrik. For det blir høytrykk når sort stue velter scenen. Slenger opp knyttneven og legger inn dren for realiteten, yo. Bomber tapeten med farger og symboler. Så stå og gå, sitt ligg nytt dere her. For jeg lyst dere må absolutt ingenting som helst. Få på, stå på og lytt godt til hjertet ditt. Kjærlighetsrebell på heltid. Slumstormer fredelig sitter og ler i skjeggen. Når de andre har det kjedelig, for jeg beveger de. En omgang fleksible atomer og med 21 gram lever de. Tilsat 21-20 og en domme 20 svæver de. Tæver de ord jeg kæder sammen i mit skriveri. Udlægte udtalte tankestrøm. Påtvinger jeg jer mine orange grønne trang til drømme. Paranoia og konspirationsteorier. Grunden til jeg konsekvent er imod det du siger. Ser du lige siden første verdenskrig blev arrangeret. Er pengemænd for at få sarens fald garanteret. Har disse verdensherskere været skyld i så mange dødsfald, at det kan sammenlignes med det årlige globale kødsal. Det kan man kalde dødtal. Og døren smækkes bræt i, hvis man prøver at finde ud af mere om Illuminati. For de gemmer sig bag internationale institutioner og instanser. Og skanser sig bag NASA's nyeste panser. Og antager at du er interesseret i deres verden. Hvor hvis du fra vesten kan du både æde og beholde tærten. Holde verden og gå i seng med ren samvittighed. Bevidstheden om verdens sande tilstand holdes flittigt ned, jo. Stop mig når det bliver for indforstået. Følg endelig Bibelens råd, få din kind forslået. Men en ting skal jeg sige nu, og mærk dig mine ord. Det kommer til at ske sikkert før end du tror. Den dag hvor du ikke bare kan slukke for dit tv. Den dag hvor det er uden for dit vindue du kan se det. Hvor vi vil høre den tredje verdens fred og smerteskrig. Overalt gør de sig parat til tredje verdenskrig. For ligesom romerne ikke kunne holde natterne fra kælderne, er der nu overvågning over alle kælderne. Og jeg kalder det verdens tredje krig, hvor hagekors erstattes af en halvnøgen pige. Ligesom romerne kunne holde natterne fra kælderne, er der nu overvågning over alle kælderne. Og jeg kalder det dansk tredje krig, hvor hagekors erstattes af en halvnøgen pige og et dollargrin.